Jeg hedder René Lund Hansen, og vi driver Kirstines Minde Landbrug her, og vi har 500 malkekøer plus opdræt. Så har vi to svineejendomme, hvor at husene er bortforpagtet, og så driver vi 620 hektar planteavl med grovfoder og salgsafgrøder. Her på vores ejendom har Silverbull sådan set levet godt op til forventningerne. Altså, vi er jo interesseret i at have nogle sorter, som er forholdsvis ens i færgetal, altså i modenhed, og vi vil også gerne have nogle rimelig tidlige sorter. Min bekymring var nok, at Silverbull måske var lige til den sene side i forhold til de andre sorter, vi har haft, men det har vist sig ikke at have noget på sig, så jeg har været godt tilfreds med den indtil videre. I år der så vi majs det seneste, vi nogensinde har prøvet, altså hen den 26, 28, 29. maj, og det er altså en måned senere, end vi plejer. Men ja, de fik jo en fantastisk start i et rigtig godt såbed, og de var op i løbet af en 7-8 dage, de her silverbulle. Og det gjorde så, at de var i grønne og fuld fart på dem helt fra starten. De havde ikke nogen down-periode. Da vi kom frem til slutningen af juli, der havde vi altså ret stor tørkestress. Og det bar de også præg af, og det kan vi også se i dem nu her til høst. Og så kom der jo så det nedbør, vi havde drømt om, en 50-60 mm der. Men så nåede vi faktisk at have en tørkeperiode mere, inden at sådan set, at de blev høstmoden. Altså i august måned var det faktisk rigtig tørt igen, for der kom jo heller ikke vand der. Med det in mente, så bliver det ikke topudbytte her ved os i år, men det bliver sådan rundt middel, vil jeg tro. Og det er vi faktisk godt tilfreds med, for det tror jeg ikke midt sommer. Vi vil jo gerne have nogle sorter, som har en god standfasthed. Som sagt, så er det nordvestlige ved Himmerland her, og det blæser jo 360 dage om året her også. Og de sidste 5 dage, der stormer det. Så vi vil gerne have nogen, der har en god standfasthed. Så vil vi gerne have nogen, der har en god grøn bladmasse her til høst. Og så vil vi gerne have nogen, der er forholdsvis tidligere. Og det er ud fra det, vi har valgt silverbullen, og det har den sådan set også levet op til. Så må vi se på udbyttet, når vi engang har fået det gjort op. Altså, vi vil jo gerne have noget, vi vil selvfølgelig have noget stivelse jo. Og så supplerer vi med vores egen korn, og så vil vi jo også gerne have noget protein, fordi at protein er dyrt, men vi har også en stor andel af græs inden, så majsen sammen med græs skulle gerne være vores vej til at holde proteinpriserne, eller hvad skal vi sige, proteinudgifterne nede, altså ved at lave så meget hjemmeavlet protein som overhovedet muligt. Vi er nok ikke så meget til at lave protein på så mange andre måder, så vil vi hellere koncentrere os om det, vi er gode til, altså majs og græs, og lave noget protein der. Og selvfølgelig stivelsen supplerer med egen korn. Altså, det betyder jo noget på økonomisiden, ikke? Fordi man kan sagtens købe sig til en god foderkvalitet, men det er jo ikke det, det går ud på. Det er jo at have så høj en grovfoderandel som overhovedet muligt, og så høj en proteinavl som overhovedet muligt herhjemme på bondegården, sådan at vi kan undgå at skulle ud og købe det. I den kvalitet, vi lægger ind i vores produkter, så er det også bare nødvendigt, at vi stopper, når vi har et ordentligt input i vores kobesætning, og det har silverbullen i høj grad bidraget til. Vi har lige været ude ved René Lund Hansen og været med til den her snitning af en SY silverbullmark i år. Og noget af det, jeg kigger efter, når jeg er ude og kigge på sådan en mark her, det er, hvordan er kolben udviklet. Og jeg kan jo se på sådan en kolb her, silverbull, at vi har jo det helt rigtige snitningstidspunkt her inden den 1. oktober. Vi har nogle fine, veludviklede kolber, og I kan også se, når vi kigger på kernerne, så er de fuldstændig fuldmodende og når en tørstofprocent omkring de 233%, som er det, vi går efter. Og jeg kigger også lidt på, når man kigger rundt på kolben, så tæller jeg også lidt, hvor mange kerner der er per spindel. Og der kan jeg jo se, at rundt på spindlen her, der har vi jo omkring en 15, 16, 17, 18 kerner på de her majs. Og det er absolut godkendt i år, at det ser ud som om, vi også har et pænt udbytte med heroppe. René har selv vejet nogle kolber også, og vurderer også, at vi får et fint udbytte heroppe i marken. Så alle de her ting er jo utrolig vigtige for mig at gå efter. Og kigger man lidt op igennem marken og kigger på stubbene, så kigger jeg også lidt på, om sorten den er standfast, om der er enkelte planter, der er væltet, fordi det har været meget blæsevejr i år. Og der er jeg så glad for at kunne se, at de står pænt jævnt hen i rækkerne, uden tendens til lejesæd eller til, at de vælter. Og det er også et vigtigt dyrkningsparameter, ud over de andre ting med tidlighed og så kvaliteten. Og det finder vi jo så ud af nu her, når René han analyserer på den, om der er nok stivelse i den. Men indtil videre ser det rigtig lovende ud heroppe fra Løgstørkanten.